Hej og velkommen til en video, hvor jeg vil runde lidt af det, som jeg synes, der var bemærkelsesværdigt i Mette Frederiksens nytårstale. Den er jo et par dage gammel, men jeg lå med influenzaen eller hvad det nu har været. Vi alle sammen har lige dag her hen over julen, og derfor så har jeg ikke rigtig noget at få lavet en video på det endnu. Men en af de ting, der slog mig, det var den her afskaffelsen af en, helligdag. Og det kommer jo, når vi så ser den her opslag her fra Altinget. Vi skal jo have en frygtelig masse overenskomstforhandlinger i det nye år. Og nu her, der peger de på, at især de private overenskomstforhandlinger, de kan blive noget bøvlet. Der er jo et vis løn, på grund af inflationen. Reallønnen er faldet. Folk, de vil have en højere løn, skal man nok kunne forvente. Og er det så lige øh, at afskaffe en helig dag, at man har behov for, at der bliver smidt ind på bordet til de forhandlinger? Tror man, at forhandlingerne kommer til at gå nemmere, eller bliver de sværere, hvis et af kravene fra regeringen det er, at øh, arbejderne de skal lige give en dag mere? Og igen, hvordan skal det finansiere forsvaret? Det, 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 den har jeg ikke sådan helt fanget, fordi hvis vi kigger i regeringsgrundlaget, så står der jo her, at. Øh, vi skal, svare, eller vi skal finde cirka 4,5 milliarder, og det gør vi ved at afskaffe den her helligdag. Men hvordan finansierer man det? Det har man ikke rigtig hørt noget om, hvordan er det, at det her giver 4,5 milliard ekstra i kassen. Er det, fordi man ikke får løn for den dag? Øh, hvis man ikke får løn, så kan man jo ikke betale skat af den dag. Er det, fordi de offentlige ansatte, de mister deres synder og Det tror jeg, at der er de sygeplejersker, eller hvem, ja, skolelærerne skal jo så også til at gå på arbejde den dag. De bliver da nok lidt ked af, at øh, de mister nogle penge for at gøre det. Men hvordan hænger det sammen i det store, øh, øh, hvad hedder det, i det store billede? Det har jeg lidt svært ved at se. Og igen, der er jo ikke rigtig nogen i regeringen, der vil tage ansvar for det her øh, projekt om at afskaffe en dag. Man har spurgt, at det øh, SV eller M, der har smidt det på bordet, og det er der, ikke, der er ikke nogen af dem, der har fundet på det. Så det er åbenbart, der er en eller anden, der er kommet forbi. Det er nok rengøringskonen. Hun er lige kommet forbi, da de har været ude og, og ryge smøg og drikke en øl og lige skrevet, at man dropper en helligdag, eller også så, så, er det en af dem der, hvor man ligesom vores ven Karl Valentin, jeg lavede video om tidligere, man har lige haft en god idé, der kørte rundt ind i hovedet, og så kommer man til at sige det, og så kom man i tanke om bagefter, det kunne faktisk godt være, at jeg lige skulle have tænkt over, hvad fanden det var, jeg sagde, fordi den kommer ikke til at vinde nogen vælgere, den her, den kommer til at gøre ondt på alle. Der er selvfølgelig også uden for arbejdsmarkedet, vi gør måske knap så ondt, fordi det kan være ligegyldigt, men skolelærer, der skal til at arbejde ekstra, sygeplejersker, der skal til at arbejde ekstra, tømrere der skal til at arbejde ekstra, og hvordan skal det give pengene? Det er svært at se. Så, så, jeg har svært ved at se det her som en vindersag, og hvis vi kigger rundt, så begynder der jo også at komme her det fra politikken af en, der har skrevet en kronik om, nu, nu skal vi være klar, der skal være konflikt. Vi går ind i et stort overenskomstår, er det i år vi skal have den næste store konflikt. Vi har haft nogle små øh, hen over årene med skolelærerne og sygeplejerskerne, hvor regeringen bare hurtigt ud og bankede dem ned. Er det, øh, er det nu vi skal have den næste gærkrise, ligesom vi havde i 98? Er det, er det der vi er på vej hen af. Vi kan også se her en anden en der siger, at både fagbevægelsen og arbejdsgiverne, de ruster sig til stor konflikt. Og hvis du nu er en socialdemokratisk statsminister, som er rundet af arbejderstanden, det det er socialdemokratiet partiet, der kæmpede for 8 timers arbejde, 8 timers fri og 8 timers søvn, og nu lige pludselig vil sige, ja ja, 8 timers arbejde, 8 timers fri, 8 timers søvn, ah, så får du lige en dag ekstra, fordi vi skal heller ikke gå og have det for godt. Kommer det til at styrke dig over for dine vælgere, eller er det her et problem for Mette Frederiksen? Er det et godt spin, at de blå partier har fået smidt ind for at, at gøre hende uspiselig i sit eget bagland? Kan det skade hende på sigt? Det er svært at se, men hvad sagde hun egentlig talt i nytårstalen? Jamen hun siger jo det samme, som der står i regeringsgrundlaget, at de vil, det her med, at vi skal redde forsvaret, og jamen det vil gøre ud på os alle sammen. Men, men altså, hånden på hjertet, vi kan ikke overkomme både krig i Europa, klimakrise udfordringer herhjemme, hvis vi ikke hver en er klar til at yde mere. Hvorfor kan vi ikke det? Vi har en af verdens største offentlige sektorer. Hun har selv været ude at sige på, jobcenterområdet, der kan hun finde 3 milliarder, sådan her. Det er bare ved at fjerne byråkrati, og så at lade fagbevægelsen og de private aktører stå for det. Så er der 3 milliarder ekstra i kassen. Det behøver man ikke afskaffe en hel dag for. Kunne man måske, for det lagde hun jo meget op til, hvis at man går et år tilbage i hendes nytårstal, der skulle alle kommuner sættes fri, nu skulle det være væk med byråkrati, og der skulle spares en masse penge, ved man ikke sad på kontoret. Så lad os gøre det. Var det ikke nemmere at spare pengene der? Fjern lidt byråkrati. Jeg bor i en kommune, hvor vi har en årlig budget på lidt over 3 milliarder kroner. Kunne man spare 1 i sådan en kommune, eller en halv procent? Vi har 98 kommuner. Hvis de alle sammen sparede en halv procent, det, det kunne man nok godt finde, uden at det lige var kernevelfærden, det gik ud over. Det ved jeg godt, det er jo totalt utopisk at sige, for det er altid børnene og de ældre, der skal betale, fordi man ikke har nogen fantasi ude i kommunerne. Men kunne man skære lidt på. Øh på pressetjeneste, spinmedarbejdere, kolde hænder, et eller andet sted, det kunne være, der kunne findes bare lige en my af de der 4,5 milliarder. Var det ikke en bedre løsning, og var det ikke bedre og nemmere at sælge til danskerne? Ja, det ved jeg ikke. Jeg er ikke spindoktor. Jeg får ikke penge for at tænke politisk. Det er der mange andre, der gør. Men jeg tror, den er noget nemmere at sælge, når man nu skal ud til fagbevægelsen her 1. maj og stå og sige, kære venner, vi reddede jeres helligdag. Lige nu, der skal hun ud og sige, dogne hunden, kan I se at komme på arbejde? Jeg er ikke sikker på, at det er en vindersag for Mette Frederiksen. Året før, der var det, det lønmodtagernes vilkår at gøre den fælles indsats for at få dem, der stadigvæk er uden for arbejdsmarkedet, i arbejde. Det er glemt i år. Det, det er ikke så vigtigt. Nu, nu skal man bare knokle nogle mere af dem, der er der, og så skal man have dårlige vilkår. Igen, hvem har fundet på den her? Det virker ikke som en vindersag for Mette Frederiksen. Der er igen ingen, der kan forklare, hvordan det har snet sig ind i regeringsgrundlaget, og hun nævner det sådan uh, i, i sin uh, regerings... Uh, eller hvad hedder det? I sin nytårstale. Men hvordan betaler det for et kommende forsvar? Og hvorfor har man skåret så voldsomt ned på forsvaret? Vi har været i krig de sidste 20 år. Det er der nok ikke rigtig nogen, der er klar over, men siden vi tog til Balkan, vi har været i af Afghanistan, vi har været i Irak, vi er i Afrika, vi sejler stadigvæk rundt ned i Afrika for at bekæmpe pirater. Vi har på intet tidspunkt være i nærheden af at have det udstyr, som vi har lovet, vi vil have, da vi indgik i NATO. Hvem tror seriøst på, at de danske jælser de får bedre våben, bedre udstyr, højere løn, hvis vi dropper en ferie i dag? Til gengæld så kan det se ud til, at Mette Frederiksen får en stor konflikt. Og det er jeg ikke sikker på som en socialdemokratisk baglandspolitiker, der sidder ude Rigtig mange af dem er rigtig glade for fagbevægelsens tilskud, når de skal lave kommunalvalgkamp, eller sidder i folketinget. Der er også rigtig mange, der er støttet godt og grundigt af fagbevægelsen. Vil de, de rigtig gerne have en konflikt og stjæle en, arbej eller en fridag for arbejderen? Jeg tvivler på det, men det gode ved politik, det er, at vi kan altid blive klogere, og vi kan altid lære på et eller andet tidspunkt, hvad pokker det, de mener. Og det håber jeg også, vi kommer til. Men jeg håber, at du bliver lidt klogere på, hvad Mette Frederiksen har sagt og øh, det kan være at du kan forklare mig hvordan vi lige sparer de penge men øh, ellers så skal du have en rigtig god dag og tak fordi du kiggede med